synes jeg. Det er jo altså helt fra Bokbos side, så må vi lige tage den. Vi har lige 5 minutter her. Men det gider vi ikke have sagt. Han viser lige også i det. Pilsner. Tegnet for ø. Okay, er I med? Er der nogen, der forstår det? Ø. Okay, vi prøver uden musik. Jeg illustrerer. Ja, det må være nemt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bounce, bounce. Udråbstegn. Som i udråbstegn. Okay. Whoops. Hvis I ikke er sikre. Okay. Så har vi Bollo. Ja. Kan I huske A fra Bokbos? Nej, for det er ikke blevet lanceret endnu. Den ser sådan her ud. Okay. Det var Bollo. Så har vi den sidste. En halv. Nu har jeg haft en ting, det giver andre 2. En halv, den ser sådan her ud. I de første i hele verden, der har set dem. Fortsat en god Bokbos.